Edward afslører sin sande mening om sin kones lugt. Bella og Edward finder en fremmed handdame i deres badekar, og Bella føler for første gang sult. Advarsel. Denne film kan indeholde spoilers af diverse film, som f.eks. at Batman overlever atombomben, Harry Potter bliver gift med Ginny, Peter Parkers onkel Ben dør, Candace og Peter får 2 børn, Klumpe Dumpe Elke dør, Snehvide dræber dronningen, Arthur Kipps og en søn dør, Jessica Prince for moren, Titanic synker og Røde stor kærlighed Jack Dawson dør. Oh yeah. I dag har vi så parret og valpen med i showet. Parret har så været med i alle 3 Twilight-film, mens hunden kun Vi foretrækker faktisk at kalde den køter. Anyway, hvad tænkte din far så, Robert, om kærlighedsdramaet mellem din rolle og Kristens rolle og bussen? Altså, det er jo ikke Er det din telefon? Hallo? Ja, var det bare ulækkert. Det var i hvert fald, hvad min far tænkte. Virkelig spændende. Hold din kæft. Hov, unge mand. Tal pænt. Ikke? Han er helt væk. Mø. Du er så også væk nogle gange. Kun nogle gange. Kun lidt. Hvad laver du så i fritiden? Jeg dyrker solsikker, ikke også? Hey, vi er mange. Og så når de vokser op, så spiser vi den. Sådan, det smager godt. Nej, hvor lækkert. Hvad siger det? Jeg tror, at din ven her dyrker solsikker. Store solsikker. Men jeg forstår ikke. Du spiser vel ikke Jo, solsikkerne? vi spiser solsikkerne. Hvad fanden? Hvad er det for noget musik? Bare hold kæft. Du må spise den. Så gav mig også nogen til mig. Så var det dele med Robert. De... Det må jeg sige. Godt gjort. Hvis du ikke griber den her, så får du ikke noget kødben. Oh yeah! Oh, yeah. Ikke noget kødben til dig. Jeg er god til din bror. Kan du finde ud af det? Men selvfølgelig. Bedre end køderen. Altså, har jeg lige set den der mindre ting? Helt ærligt. Jeg ved ikke, hvad jeg snakker om. Du plaprer løs. Jeg ser, hvad bedre end køderen. det sagde du. En pizza. Hvilken smag. Jeg er her. Hallo? Hvad fanden tænker du på? Det ved jeg ikke. Nå, jeg kan ikke læse dine tanker, så det ved jeg sgu heller ikke, vel?